Så har vi her et Hikvision turret kamera. Det her kamera her, det er et 4 megapixel turret kamera. Nu vil jeg lige åbne det her en gang, så I kan få lov at se, hvad der er i kassen. Vi starter selvfølgelig ud med at få vores drill template og vores manual. Det er i alle vores kameraer naturligvis. Og går vi videre ind i boksen, når vi lige fjerner vores skumgummi-ting her, som beskytter kameraet, så har vi altså monteringsskruer og fittings og selve kameraet naturligvis. Hvis vi lige kigger på kameraet, så kan vi se, at det er en betydeligt mindre turret model, end hvad der ellers findes på markedet, som blandt andet vi også sælger vores 8 megapixel 4K model. Den her, det er en fiks lille sag, som er et super lækker kamera. Det kommer med en mounting bracket, som er meget lille i forhold til Strobo-modellen, og den bliver simpelthen bare monteret ved at man presser ledningen ned i ledningshullet, og så sætter vi altså vores bracket på. Det er sådan en klik-mekanisme. Og når den sidder på, jamen, så kan man simpelthen bare sætte kameraet op ved hjælp af mounting screws. Det er simpelthen den måde, man gør det på, og man kan også justere linsen på kameraet, så man får det rigtige billede. Slutter vi kameraet til strøm, så tager vi lige vores internetkabel her, og vi tager vores 12 volts adapter her. Man kan også køre PoE, men nu giver vi det bare lige strøm på den her måde. Så kan vi se, at vi får strøm på kameraet. Så er vi simpelthen kommet ind her til opsætningsdelen, og vi har åbnet vores SAP tool her, og vi har vores enhed her, og vi kan se, at den er markeret som inaktiv. Måden vi vælger at aktivere vores kamera på, det er ved at vælge vores kamera her, via vores tool her, og så kan vi se, at vi får klar besked, at den her enhed den er altså ikke aktiveret. Vi går ned og laver en adgangskode, vi kalder den for Hikvision 500, bare lige sådan en test her. Og så den her boks her, det er noget jeg vælger lige at gøre i den her video. Det betyder simpelthen egentlig bare, at den enabler vores Hik Connect, som jo er den her app, man kan bruge på telefonen, hvor man kan livestream og skrue tilbage på sine optagelser. Og det ønsker vi gerne, så det er derfor jeg enabler den. Ønsker man ikke det, så skal man bare lade være med, og så enable boksen, og så har du ikke Hik Connect. Går vi herind, jamen så når vi går videre, så kan vi se, at vi skal lave en verificeringskode. Og det er altså en kode, der gør, at hvis dit kamera det bliver stjålet, eller at der er nogle andre, der prøver at komme ind i kameraet, så skal de altså igennem det her verifikationskode. Så de skal bruge koden til at kunne komme ind i kameraet. Vi laver lige en verificeringskode, der hedder 1, 2, 3, 4, 5, 6 til videoen her. Sådan der. Og efter det, så kommer der altså en besked herover, at den er blevet aktiveret succesfully, og at vi har sat vores Hik Connect også. Og det betyder simpelthen bare, at, at vores Hik Connect det fungerer, og det hele det virker. Går vi videre, så får vi altså sådan en her straks, hvor det er sikkerhedsspørgsmål. Det er også til hvis det kamera skal genoprettes eller lignende. Så de her sikkerhedsspørgsmål, det er altså noget, der skal kunne anvendes til at definere, om det er dig, der egentlig ejer kameraerne. Så det vi gør her, det er, at vi bare lige skriver test 1 og test 2. Og hernede, der skriver vi altså bare lige test 3. Sådan. Så er vi forbi vores sikkerhedsspørgsmål. Den er altså aktiv. Og vores IP her. Hvis jeg lige vælger at gå ind på Google, og så skriver vores IP her, som er den her, der hedder 192.168,64 sådan her. Så går vi altså ind på vores direkte browser her, web interface, og så logger vi ind med, vi har ikke ændret på brugernavnet, det er admin, og så adgangskode, det var selvfølgelig Hikvision 500. Når vi så logger ind her, så kan vi se, jamen så kommer vi direkte ind, og så får vi faktisk at vide her, fordi det her det er kamera, der har understøttet mikrofon, så kan vi faktisk sige, at vi ønsker gerne at have en mikrofon. Så får vi altså simpelthen adgang til vores kamera herinde. Men som I nok kan se, så er der altså noget, der ikke helt fungerer, så vi har en meget skæv dator og et skævt klokkeslæt. Og kameraet lige i øjeblikket vender på hovedet, men det er fordi, det er lavet til at blive sat op, altså sådan at vi har kamera, der vender nedad. Det skyldes, at det er spejlvendt. Går vi ind under konfiguration, her så kan vi altså gå ind og kigge på vores kvalitet i kameraet, som vi kan sætte på højest, vores bitrate, og hvis vi ønsker, at den ikke skal tage så meget plads, så kører vi med det her H265+. Og går vi, hvis vi klikker save, går vi ind på det, der hedder image, jamen så har vi mulighed for at kunne ændre nogle ting, sådan noget som dens smarte hybridfunktion, og det her det er vores mid-range model med 4 megapixel, som har
hybrid og light og sound og mikrofon og så videre. Så det er en ret spækket model til egentlig ikke så mange penge igen, kontra den store bror, som har 8 megapixel og 4K opløsning. Et fremragende kamera i øvrigt. Og hvis vi så går ind på den, der hedder On-Screen Display Configuration, så kan vi altså også ændre de her ting hernede. For eksempel hvis vi kalder det her for testcam, jamen så kommer vi altså herned. Det er også en video, vi har lavet en lidt større og en lidt længere video med, hvordan man ændrer på de her ting. Både på interoptager, men også direkte ind i webinterface. Går vi ind under tidsindstillingerne, jamen, så kan vi altså simpelthen vælge, hvad vores tid skal være. Så hvis nu vi synkroniserer med vores computer her, så når vi saver, så kan vi se, når vi går tilbage på live view, at så har vi altså den dato, som vi har i dag, og den viser nøjagtigt klokken. Det her kamera, det er spækfyldt med teknologi. Det har både strobelys og almindelig lys og tovejs lyd, så det vil sige mikrofon og højttaler, og så har det også en alarm, der kan gå af, hvis nu der er nogen, der træder ind på din grund. Alt i alt, så det her kamera, det er et super fantastisk kamera til dig, der ønsker at få lidt af det hele, men måske ønsker en mellemklassemodel og ikke ønsker en af de helt store flagskibsmodeller. Det var alt, vi havde for den her video. Tusind tak, fordi I så med. Vi ses i næste video.